Hej og velkommen til endnu en Spørg Kasper. I dag, lige nu er det så ikke en Spørg Kasper. Jeg havde lavet en video her for nogle par timer siden, jeg var ved at lægge op, da jeg lige pludselig så, at jeg har fået 500 subs af abonnenter. Og jeg er helt vild på en uge, mand. Lidt over en uge er det så. Jeg er helt op at ringe. Jeg er. Hvis jeg bliver ved med på den her måde her, så kan jeg blive YouTube-partner, det bliver helt, helt vildt. Jeg håber så meget. Jeg er lidt træt lige nu, men jeg havde tænkt mig at lave et eller andet specielt til den her 500 subs og sådan noget, men jeg har simpelthen slet ikke regnet med, at det skulle være i dag. Så jeg har fået lavet en aftale med en restaurant om, at jeg får noget, der hedder Ghost Chili, som skulle være noget af det aller stærkeste, altså noget af det stærkeste chili i verden, som jeg så vil spise. Jeg tror ikke, det bliver på et livestream, fordi at jeg vil gerne have lidt bedre kvalitet, end det livestream, den kan gøre. Så jeg æder en ghost chili for jer, fordi jeg er 5, eller for jer 500. Jeg skal lige have, det er en rimelig sjæl, eller ikke sjældent, men den er rimelig svær at få fat på, så jeg skal lige have fat på den, og så laver jeg videoen, hvor jeg tror, jeg får Louise til at filme så. Og så kan det være, hun kommer med på videoen, hvis det er. Ellers så siger jeg lige det samme, som jeg havde sagt i den anden. Det er, at når jeg når 800 subscribers, så tror jeg vil lave en giveaway, som den bliver. Jeg ved ikke helt, hvad det bliver endnu. Jeg havde tænkt mig, at det skulle være en 1,5 liters cola, I kunne vinde. Men det er måske også lidt 19, fordi det kan alle bare gå ned og købe. Så jeg finder ud af, hvad det er, I kan vinde. Men altså, I kan ikke deltage i konkurrencen om giveawayen endnu, fordi den begynder først, når jeg har fået 800 subscribers. Så del videoen alt det, I kan. Og så begynder den der, og så når jeg når 1000, så bliver min 1000 video, den bliver. Eller min 1000, når jeg har fået 1000 subscribers, så trækker jeg vinderen af den 800, det er lidt avanceret det her, men så trækker jeg vinderen af den, der har været. Ja, så trækker jeg vinderen der, og så æder jeg 1 kilo bacon, ligesom, hvad hedder det, Gesp gjorde, eller Gesp, Gesp, Pesk Gaming gjorde. Der er nogen, der går mok på Skype, men det gør jeg så der, så æder 1 kilo bacon. Jeg har skrevet med, om det var hele jorden med ham, om jeg, lavede næsten det samme som ham. Så lige nu kan I se frem til, at jeg snart æder en ghost chili, verdens stærkeste chili. To, at jeg laver en giveaway, når jeg er nået 800. Og så tre, at jeg trækker giveawayen og æder 1 kilo bacon, når jeg har fået noget 1000. Så det kan I se frem til. Husk at stille flere spørgsmål. Abonner, hvis I ikke allerede er det, så I kan se min næste videoer. Og del videoen så meget, som I overhovedet kan, så jeg kan nå at æde 1 kilo bacon. Ja, det er vist det. Hej.